Og så er der altså tredje kamp imellem Frogbot og Sansukan. De er semifinalister her i Upcoming-turen, Dansk StarCraft Communities fjerde turnering, og det er altså Upcoming-versionen. Det er ikke Pro, ikke Platin og Diamond League spillere det her. Det er Gold og nede efter. Og de skal altså spille på Lost Temple her, efter at Frogbot har tabt de to første kampe, han har altså fået lov til at vælge de to sidste maps. Før var det Steps of War, nu er det altså Lost Temple, hvor de to spillere får lov at finde hinanden efter et lille søgen rundt på kortet her. Bliver der sendt igen en meget, meget, meget tidlig probe ud. Alt for tidligt i min mening, men altså det kan jo være, at han har opbygget sig sådan et godt, jeg skal lige ud og scoute, så har det meget bedre med mig selv, og sådan et eller andet. Jeg vil også sige, at det giver mere mening på sådan et kort her, hvor man ligesom har fire, eller i hvert fald to steder, man skal have tjekket, før man ved, hvor modstanderen er. Jeg ved godt, der er tre steder, han kan spawne, men har du tjekket to af dem, så ved man vist lige godt, hvor man er henne. Så. Og det bliver altså også scoutet herover med Frogbots Overlord her. Det er derfor, at jeg ikke, som Sansukan, vil have fløjet min probe rundt om her og gået herover, fordi at hvis at Zerg-spilleren havde været her, så sender han næsten altid sin Overlord den her vej. Sådan går det for alle Zerg-spillere næsten på Lost Temple. De smider deres Overlord til den nærmeste modstander, så man skulle hellere tage at sende den imod en af de to andre steder, fordi at hvis han er deroppe, så afslører han alligevel sig selv med sin Overlord der. Her bliver der et lille blok på en drone her, der tager en del skud fra proben her. Drone, der er så nede på 18 liv og regenererer noget af det op til 20, er den vist på nu, ser det ud til. Og dronen gør, proben gør det samme ved at opgradere, opregenerere hedder det, sit skjold. Hernede i basen ser vi altså, at der bliver produceret ikke så meget circlings, 6 circlings. En assimilator går op her, der gik nok ned på 14 supply, ganske normal og standard. Der er kommet en Queenies i production tabben deroppe, så det vil sige, at hende får vi snart at se. Okay, kaste noget larve ud og så videre. Der kommer de 6 circlings, så lad os se op i basen. Der er ingen sellers på vej, og det er, hvis han ikke får noget ud nu, så er det game. Hvis han ikke skynder sig at pumpe et eller andet ud, sådan var det også sidste game. Han havde ingenting ud, langt de fleste. Langt det meste af tiden. Og nu er det eneste, der skal til, bare at Frogbot nakker den der pylon, og så er han vundet. Det vil jeg i hvert fald sige. Så den nede, og så bliver der nakket en masse probes, der er en masse mining tid. Prøv at se, ej hvor er det frækt det der. Han trækker dem bare væk, han dræber dem ikke engang med det samme, han trækker dem bare væk. Der kommer der flere circlings, som Frogbot altså kan sende ind for at nakke det hele, og der går der så et cybernetics core ned. Ærgerligt, at det ikke lige var et gateway, så jeg kunne have fundet nogle sellers ud. Gateway her bliver meget hurtigt taget ned, og endelig mindst, så kan Zerg-spilleren jo bare makro op nu, fordi han har ligesom 10 circlings, han behøver for at nakke hele basen her. En pylon til at redde et gateway der, og der er supply block. Det er game for det er altså Frogbot spil det her. Det kan jeg sige fuldstændig uden at tænke over det næsten. Det skulle gå meget galt for Sansukan, hvis han skulle tabe det her spil. Kom nu, ind og få nakket de der. Jeg synes bare, han skal hoppe ind og nakke alle de der probes der. Kan jeg sagtens. Ellers skal han bare tage og nakke det her gateway, altså. Det der hul i hovedet at vente på, at det bliver færdigt. Så får han lov til at bygge lige så stille op. Nu får han også en forge. Der skal jo bare 50 circlings til at dræbe, hvad? Ah, 30 circlings til at dræbe 18 probes skal der åbenbart til. Og nu begynder der at komme cellert ud. Nu bygger han så ikke lige den næste, fordi at det er for hårdt og meget grov. Både forhold selvfølgelig både at attack move en cellert og en masse probes og producere en cellert på samme tid. Det kan jeg godt se. Ej, det er selvfølgelig bare overfladet spidig, men jeg kan se, at billedet er over. Der kommer der sådan en kanon op, men to pylons nede. Ærgerligt. Sådan går det, når man sender en meget, meget tidlig scout ud, men ser sin modstander, og så gør man intet. Den der scout, den hjælper ingenting for ham, når han overhovedet ikke bruger informationen, den kommer med. Han sender en scout ud, før han overhovedet har bygget en eneste probe.
Og så sender den til modstanderens base, så står den der og kigger, åh nej, der er en tidlig pool, der er en hvad, 10 pool eller sådan et eller andet. Hvad skal jeg gøre? Skal jeg bygge en cellert? Skal jeg stille den i vejen? Jeg har et komplet wall op, hvor jeg bare lige kunne stille en cellert. Nej, jeg tror bare egentlig, jeg bliver ved med at bygge probes og lade være med at bruge mit chrono boost. Ej, mand. Det er ærgerligt. Virkelig ærgerligt, det der. Der kanonen når at komme op. Ærgerligt, at der er død så mange probes nu. GG, siger Sansu Khan. Sansu Khan spillede fint i sidste spil, men han skal simpelthen... Det gjorde han også i sidste spil. Jeg har ikke set det første spil i spillet. Jeg skal simpelthen lære at bygge en cellert fra starten af, eller wallet komplet af og bygge en forge eller et eller andet. Fordi at det der, det taber man altså til 50% af alle søgspillere, hvis de opdager, at man ikke bygger nogen units fra starten af. Og når man har scout på ham, ser de kommer. Ja. Ærgerligt. Stor fejl. Kunne sagtens